Så, det vil ikke være helt rigtigt, hvis jeg ikke lige filmer alt der. Så er vores træningscenter nogenlunde ved at være færdig her, og været godt i gang. Nu skal I høre. Slå Henrik, jeg står her. Åh, oh, der var en hane. Slå Henrik. Kæmpe dæk til at slå på med kæmpe økse. Dæk om bagved til at kaste med. Så har vi vores rive op stang til at lave pull-ups med. Vores nye ting, den har vi lige fået sat op. Det var Thomas, der sagde, den skal vi have sat op nu. Nu skal vi fandme, det er efter Spøtrup. Den har vi lige sat op. Vores elastikker til at rive i stadigvæk. Vores kasse til at hoppe op på. Rigtig god massiv til at hoppe op på, den er rigtig hårdt. Herover vores til at lave squat med vægt, har vi her. Og ellers vores have til vores forhindringsbane med rustning og de øvelser, som vi laver her, hvor vi ligger os ned i rustning, rejser op og løber herhen, op og ligger os ned igen, og op igen, sådan, så meget som vi kan. Så det er super dejligt. Nu glæder vi os bare til at komme ordentligt i gang igen, så vi kan blive stærke og komme til udlandet og banke en masse folk, og vi kan komme på landsholdet. Og yeah, det bliver så godt. Farvel herfra. Og vi ses alle sammen den 29. i Aalborg. Klar til at træne med... vi kan lige gå hen og fælde skildpadderne. Klar til at træne med alle broderskabskæmper. Og så tror jeg nok, at der er inviteret nogle folk fra Norge af, der kommer ned og snakker med os og kæmper. Hvor er skildpadderne inde? De gemmer sig derinde. Skildpadderne. Det er godt. Nå. Men ha' det godt. Nu skal jeg ind og være med i klub 40. Det betyder, at ens overarm skal være 40 cm rundt. Det arbejder jeg på. Det er min fys ude på mit arbejde. Han siger, det skal man. Han skal være med i klub 40. Så det prøver vi. Hej.